Jeg vil nu vise, hvordan man kan tilslutte Gmail til OAuth, og hvad man så kan gøre efterfølgende i både Multisys og Firebro. Det er det samme i begge systemer, så jeg viser det bare ved at logge ind i Firebro. Når vi logger ind i Firebro, så kommer der et bogmærke oppe i toppen, heroppe hvor man kan se Microsoft Gmail-ikonet. Det ikon, det skal man så klikke på, så får man en dialog her, hvor man kan starte Google-godkendelsen. Klikker man på den, så går man ind, finder sin e-mail, og går ind og godkender, at man gerne vil have den tilsluttet, og trykker på fortsæt, og når ikonet er væk oppe i toppen, ja, så er din konto tilsluttet. Herefter, så kan man gå ind for eksempel og sende en regning fra systemet, og når man går ind der, putter en e-mail ind, trykker på send, så vil systemet nu bruge OAuth og Gmail, og hvilket giver en meget mere sikker afsendelse af mails. Chancen for, at de ryger i spam, er noget mindre end det var tidligere.